Nej. Det passer simpelthen ikke. Så åndssvært ingen der er. Her står vi foran et pengeskab. Et pengeskab fra Frans Jäger i Berlin. Det er lige til at gå til. Det indeholder $15 millioner. Og så har du smidt nøglen væk. Alverdens hundehoveder, hængerøve, lusede amatører, elendige skvader. Er du dog den værste? Du og det sindssyge kvindemenneske, du har giftet dig med. Har konkurrence. Hold det griner det der. Nej, hold længe. Fuck nu af med det der, altså. Brækker snart. Jeg kan også bare grine med det. Nej, hold længe. Det er sgu da fucking til grin. Jeg gider ikke høre på det mere. For mig, det var et mirakel. Det definerer din stil. Det definerer, hvad for slags plade du skal gå ud og lave. Fuck det med at synge rent. Det er kraftedeme mig attitude. Hold kæft, det er fedt nummer. Du er en af den slags mænd, som får menstruation, og nu er det din tur til en extreme makeover, som hedder Død ved Køle, herr Uffe Bukker! Fucking luder, mand. Hvordan fanden kunne du gøre det? Møg luder. Hvordan fanden kunne du gøre det? Hvad der ikke nogen gider lytte til jeres pis, lad mig være bitch, I kan alle sutte den her pis.